var engang en mand, der blev dræbt hernede i den her kælder her. Her kan I se, hvor langt den er. Den er rigtig lang gange. Det siges, at en mand han blev dræbt herinde i en af de her kælderrum. Jeg ved ikke helt, om det passer, men nu prøver vi at se, om jeg kan fange noget. Prøver vi at gå videre. What the fuck? Hvad fuck var det? Der er sgu ikke en skid herinde. Hvad fuck var det? What the fuck? Hold kæft, det gav mig et chok, den der dåse der. Hold da kæft.